Killer whales seen attacking small and large boats off the coast of Spain. There have been an increase in these encounters, and some wonder why. The crew of the 50-foot Albarán cognac sailboat calling for help early Sunday, a few miles from the Strait of Gibraltar in Moroccan waters. A small group of orcas is causing a lot of damage to boats off the Iberian Peninsula. Orcas, or killer whales, have been doing something really weird. Video emerging shows an orca biting off the rudders. Orcas have been attacking sailboats off the coast of Spain. 50 miles or so from Gibraltar. Gotti, I'd say this is some pretty extraordinary orca behavior. But why these orcas are repeatedly damaging boats is something experts are trying to understand. I Eventyrenes Klub har vi som mål at udforske og forstå verden. Flere af vores medlemmer besøgte Hannes Dreyer, en dansk biolog og ekspert i spækhuggere, for at få indsigt i vores spørgsmål. Hvorfor angriber spækhuggere både? Men først må vi afklare, hvad er en spækhugger egentlig? Spækhugger er jo for det første en delfin. En meget stor delfin, den største af alle delfiner. Spækhugger er også et rovdyr, og det er en rigtig vigtig ting at forstå, at det er et dyr, der lever af at spise andre dyr. Men så spækhugger, og det er måske nok i virkeligheden det, der gør det mest interessante og mest fascinerende, det er de sociale dyr. De lever i sociale grupper, som holder sammen i meget, meget, meget lang tid. For nogle grupper af spækhugger er det faktisk hele livet. Og fordi det er et meget socialt dyr, så ser vi også rigtig meget social adfærd. Der er rigtig mange ting, som gør, at vi som mennesker kan genkende noget af det adfærd, vi ser. Fordi vi er også sociale dyr. Og det tror jeg er en af hemmelighederne i, at vi bliver så draget af den, det er, at der er nogle ting, vi kan spejle os i. Og lige siden det begyndte, så har man selvfølgelig diskuteret, hvad det kan være. Og kan man sige, inden for det videnskabelige samfund, der er der 3 mulige forklaringer. Den ene forklaring, det kunne være, at det var en form for en hævn. At hvis nu man forestillede sig, at der var en spækhugger, der var kommet til skade i et eller andet sammenstød med en båd, var blevet ramt af en skrue, havde fået et sår. Måske var der ovenikøbet en, der var død af det. Så kunne det være, at de andre i flokken ligesom tog hævn og gik til angreb på både. En anden forklaring er, at det er en stressreaktion på, at de lever et sted, hvor der er nogle gange knaphed på mad, der er enormt meget støj i havet, der er mange forstyrrelser, der er mange både, der er meget trafik. Og den tredje forklaring er, at de af en eller anden grund bare synes, at det her er lidt sjovt at gøre. Vi spurgte Hanne, hvor det bedste sted er at opleve dem. Så man skal tage et sted hen, hvor man erfaringsmæssigt ved, at de er. Og der er Gibraltar jo et meget godt sted. De er der, fordi at de er specialiseret i at spise tunfisk, og tunfisken er der. Så derfor er det i det område, og derfor er det et godt sted at tage hen og se spækhuggere. Vi er her i Gibraltar. Vi er her i Gibraltar for at undersøge de her hvaler. What do you think about the orca attacks here in Gibraltar? It's disgusting. It's the work of the devil. I'm sick to the bone. I'm pretending to be the ghost of an orca because it's disgusting. It's bringing a tear to my eye. I can't do this anymore. Stop scaring the locals, for fuck's sake. I'm working in the marina for 3 years ago. I met some people who told me that they met the orca in the middle of the ocean, and the orca attacked them and passed beside the boats. Everyone said it was scary, it was very bad experience, but no one's died. It's okay, it's a normal thing. I don't think it's attacked because of something. Jeg tror, at den der form for sådan højere retfærdighed, jeg er helt sikker på, ikke er inde i deres verdensbillede. Det tror jeg er nogle ting, som vi tillægger dem, fordi vi synes, der skal være en højere retfærdighed. Det bliver jo ikke en hævn over industrisamfundet, det her. Det bliver jo spækhuggerne, der går til grunden. Fra den spanske by Tarifa tager vi på hvalsafari i håb om at se spækhuggere.
Da vi næsten har opgivet håbet, vender lykken. Guiden råber, at der er hvaler i vandet. Vi opdager hurtigt, at en stor flok grindehvaler ligger og soler sig i vandoverfladen. Hanne fortæller os, at forholdet mellem mennesker og spækhuggere er helt specielt. Det er jo simpelthen den mest fascinerende historie nogensinde imellem mennesker og dyr. Du kan ikke finde nogen anden dyreart, hvor det her er forekommet. Her er det i virkeligheden et samarbejde, som foregik i over 100 år. Fra det først blev beskrevet i 1840'erne til 1930, hvor den sidste af de her spækhugger døde. Men formodentlig har det foregået i meget, meget længere tid. I virkeligheden var det hvide hvalfangere, der kom til det her område i Australien, som begyndte at gøre det. Men de lærte det af aboriginals i området, som nok i virkeligheden har haft den her relation til spækhuggerne i meget, meget længere tid. Det, der skete der, det var, at spækhuggerne, de hjalp hvalfangerne med at fange store hvaler, og det var jo aspartehvaler, det var pukkelhvaler, det var rethvaler. Og det gjorde de ved, at de dels alarmerede hvalfangerne, ligesom ved at sige, nu er der altså store hvaler derude, så nu er det med at komme i bådene. Og nogle gange foregik det ved, at de svømmede ind i den bugt, hvor hvalfangerne boede, og så slog de med halen på overfladen, sådan så hvalfangerne blev opmærksom på, at nu skulle de i bådene. Så gik hvalfangerne i bådene, og det var altså robåde, ud efter spæk, og spækhuggerne viste vejen. Og når de så kom ud til den her pukkelhval eller rethval, som skulle fanges, så hjalp spækhuggerne hvalfangerne med at fange dem. Men det var faktisk hvalfangerne, der slog den ihjel med deres harpuner, for det er ganske svært for spækhugger at slå en stor hval ihjel. Det er ikke bare noget, de lige kan. Så hvalfangerne, de satte bare en bøje i den, og så når der var gået et par dage, så gik de ud og fik fat på den igen, og så trak de den ind til land, og så var spækhuggerne for længst færdige med at spise af den. Og så fik hvalfangerne det, de gerne ville have, som var spækket på siderne, så de kunne koge olie af den. Så det var sådan en win-win. Alle fik det, de gerne ville have det. Og det her samarbejde, det foregik altså i over 100 år. Flere generationer af hvalfangere og flere generationer af spækhuggere. Men kan vi overhovedet finde et svar på vores spørgsmål? Jeg tror, alle, der har nogen som helst berøring med det her fænomen, vil ønske, at de kunne finde en forklaring. Fordi hvis du har en god forklaring, så er det også nogle gange nemmere at finde en løsning på et problem. Det er ikke sikkert, at man nogensinde finder ud af, hvorfor de her spækhuggere gør det her. Fordi det er ikke noget, du kan gå ind og lave et forsøg med, eller teste, og du kan jo i hvert fald ikke spørge den. Så mit bud, det er, at det får vi ikke nogen forklaring på. Det tror jeg faktisk ikke, at vi nogensinde gør. Vi bliver nødt til at stille os til tåls med, at det fandt vi aldrig helt ud af, hvorfor de gjorde. Spækhuggere, havets majestætiske jægere, har længe fascineret og forundret os. Deres komplekse sociale struktur og intelligente adfærd har gjort dem til et symbol på naturens vidunder. Vi har rejst vidt omkring, talt med eksperter lokale, for at besvare vores spørgsmål, hvorfor angriber spækhuggere både. Vi har hørt teorier om hævn, stress og leg. Men sandheden undslipper os stadig. Hver ny opdagelse fører os tættere på, men det endelige svar forbliver uden for rækkevidde. Måske er det netop denne gåde, der gør spækhuggere så fascinerende. De minder os om, at der stadig er mysterier i verden, som vi måske aldrig helt vil forstå. Og i denne uvished ligger en dyb respekt for naturens kompleksitet og skønhed. Så selvom vi ikke har fundet det endelige svar på, hvorfor spækhuggere angriber både, har vores rejse givet os dybere indblik i deres verden. Og måske er det sidste ende nok at anerkende, at nogle hemmeligheder er forbeholdt naturens mest gådefulde skabninger. Spækhuggeren.